Hej, mit navn er Stefan Wagers. Ja, som du måske kan høre på navnet, er jeg hollænder, dog med stærke danske rødder. Siden slut 80'erne har jeg boet i Holland, men jeg er opvokset i Nordsjælland, hvor jeg fik dansk studentereksamen. Jeg føler mig meget knyttet til Danmark, som jeg besøger jævnligt, da min mor er dansker og bor i Nordjylland. Min drøm er at blive moderator til Folkemødet. Måske til netop et af dine arrangementer. Hernede har jeg de sidste mange år været selvstændig som professionel moderator med en bred vifte af opgaver. Utallige events, debatter og konferencer har jeg ledet for erhvervsorganisationer, ministerier, sundhedsvæsenet og den private sektor. Også på engelsk. Publikumsinddragelse sætter jeg altid højt og betragter jeg som mit særkende. Jeg er utrolig alsidig, men specielt hjemmevant på følgende 3 områder. Som jurist vil jeg for det første gerne nævne emnet retspolitik, demokrati og forvaltning. Altså alt, hvad der har med magtfordeling at gøre. Sammenhængen mellem borger og samfund og demokrati under pres. Dernæst har jeg i flere år arbejdet for et medlem af det hollandske parlament. Mit andet interesseområde er derfor EU og udenrigspolitik. For eksempel Danmarks forhold til de tiltagende geopolitiske spændinger og et stigende behov for et stærkt forenet Europa. Som tredje og sidste er jeg optaget af alt vedrørende vækst, erhverv og beskæftigelse. Selv har jeg været selvstændig erhvervsdrivende igennem mere end 16 år. Som moderator er jeg i Holland mange gange blevet brugt af organisationer svarende til Dansk Industri og Dansk Erhverv. Og til slut vil jeg beskrive mig selv som nysgerrig, energisk og god til samarbejde. Og må jeg være så ubeskeden at sige, at jeg helt sikkert vil kunne bidrage til at gøre dit event til noget helt særligt. Tak for opmærksomheden, og jeg glæder mig til at høre fra dig.